Klub havde besøg af Aalborg. Rigtig god fornøjelse. På stregen bliver præsenteret i samarbejde med Hammer Thor. Kan I vinde over Aalborg i dag? Ja. Det er bare et spørgsmål om, hvor meget vi vinder. Nej, jeg har på fornemmelse, at vi har nogle gode skytter. Men vi har nogle høje spillere, så vi skyder og tager rebounden. Så jeg tror, vi kan slå dem. Det er sikkert. I har en gennemsnitshold, der ligger noget højere end Aalborg, så det kan man jo se ved første øjekast her. Det må være en kæmpe fordel. Ja, det er det helt sikkert. Altså, fordi hvis skytterne de brænder, så skal der være nogle høje mennesker til at rydde op derinde. Så det er godt, der er nogle skraldemænd. Jeg har hørt om, at træneren har været syg op til kampen. Ja, han har lagt med influenza og render selv med en ankelskade. Jeg blev skadet i sidste kamp, men vi er altså så vinde den her kamp. Den skal vi vinde. Held lykke. Tak for det. Det ser svært ud. Det ser store ud, ja. Og vi har ikke de bedste folk med i dag. Men vi ser positivt på det og håber, vi vinder. Hvorfor har I ikke de bedste folk med? De er skadede. Eller også er de simpelthen ikke gode i dag. Men vi tror på det. Vi kæmper alt, hvad vi kan. Ja, så er kampen gået i gang mellem Herning og Aalborg. Herning i blå trøjer. Og ved siden af mig sidder Ole Venø. Ole, du spillede selv for Herning. Ja. Hvorfor gør du ikke det længere? Fordi jeg er desværre blevet skadet sådan, at det vil være uforsvarligt for mig at fortsætte med at spille på rimelig plan i basket, så det kan jeg desværre ikke mere. Det er Herning, der kommer bedst fra start. Det er spiller nummer 7, Jesper Jensen, med et godt forsøg. Hvordan tror du, kampen vil gå i dag? Jeg tror, det bliver en meget tæt kamp. Måske med en lille fordel til Herning. I hvert fald ud fra mit synspunkt kan jeg se. Men det er svært at sige. Nu fik Aalborg lige scoret til 3-0 her. Det er ikke så god en start, men det betyder ikke så meget lige her i starten. Ikke, overhovedet ikke. Altså, det er ikke der, det tæller. Det er måske de sidste 5 minutter, hvis det er, de begynder at løbe fra dem, at det kan give problemer. Ved du, om der er lagt en speciel taktik til kampen i dag? Aalborg, de er kommet fra start. Det er ikke lige så godt, som I er, med 2 point. Ja, altså, efter hvad jeg i hvert fald har hørt, så skal det i hvert fald kæmpes rigtig hårdt i forsvaret. Stress dem i hele tiden med hård fysisk forsvar for at standse deres spil. Så det er Aalborgs nummer 12. En god blokering her af Lars Pedersen, nummer 10. Aalborg stadigvæk i angreb her. Vi kan lige tage Hernings startende 5, det er nummer 7, Jesper Jensen. Ja. Så er det nummer 8, Carrie Winnert, der også er træner. Ja. Og han har været syg hele ugen til. Ja, han har haft influenza desværre, så han spiller på nedsat kraft. Han holder måske ikke så lang tid. Så er det nummer 10, Lars Pedersen, nummer 12, Morten Pedersen, Petersen og nummer 14, Brian Jacobsen. Ja. Er det stærkeste opstilling? Nej, vi mangler en af vores stærkeste spillere, en det her Morten Andresen. Han er desværre på ferie i øjeblikket. Og ham kunne vi desværre ikke få med. Men det skal nok lykkes alligevel, tror jeg. Vi kan i hvert fald reduceret her til 2-3. Indtil vi videre, der ser det ud til, at det fungerer fint i forsvaret i hvert fald. Godt forsøg igen på Aalborg. De har haft nogle forsøg her i starten. Ja, men de har heldigvis ikke rigtig ramt noget endnu. Nej. Og vi er gode til at få fat i de returbolde, der de kommer i. Sådan. God scoring her, Morten Petersen. Og man er også nødt til at komme rimelig med i kampen her i starten. Ja, der er ikke råd til at misse, på mig i hvert fald, fordi så går det lige pludselig stærkt. Tabt han desværre bolden lige. Nu bliver der skiftet 2 spillere ud. Hvad vil træneren prøve på? Han der skal simpelthen bare nye kræfter ind. Jeg tror, at Carrie Winnert, han er måske gået lidt tør for kræfter her, på grund af hans sygdom.
For måske at ændre lidt på dem, at det flydende spil kan komme i gang. Igen et godt forsøg. Ja, og så en scoring her ved Lars Pedersen. Det er også længe siden Herning sidst har lavet det. Ja. Og så er det Herning igen. Ja, det er en god aflevering her fra nummer 5, Eik Mutsi. Der er kun 7 point op til Aalborg nu. Ja. En god periode nu, det vil gøre underværker. Ja. Eik Mutsi igen. Ud til nummer 4. Sten Nørhede. Og scoring igen af Lars Pedersen. Der var kun 5 point op. Ja. Stillingen er 14-19. 14 til Herning, 19 til Aalborg. Så hvis du til Lars Pedersen nummer 10, kunne godt komme ind i venstre her med fejlproblemer. Han har fået 3 nu, så... Han skal til at passe på. Ja. Her brænder 12'eren igen. Straffekast. Og han lavede nummer 10 for Aalborg. Han lavede en fejl, skub i ryggen. Nu bliver han tilkendt 2 straffekast. Tre point er Herning foran. Her var der mangler 2 minutter godt og vel. Det ser ud til, at det er Morten Petersen, der skal kaste. Ja. Det er sådan, at ham fejlen bliver begået imod. Det er ham, der skal tage de 2 straffekast. Skår på den første. Og han scorer også på den næste. – 28 point til Herning, 23 til Aalborg. Man kan sige så meget, at der måske ikke blev scoret så meget, men det er også med, at der er mange chancer, der bliver misset. Ja, det gælder faktisk begge hold. Ja, men okay. Det er selvfølgelig også noget med et rimelig godt forsvar til begge hold. Det var Kuzminski, der forsøgte sig her. Og kæmpe her nummer 6 på Andreasen. I stedet for Aalborg, der prøver. Nej, det må ikke ske, det der. De skal simpelthen have fat i de der rebounds, der er nu. Eik Mutsi, så er det vist på tide. Det gør noget ved angrebet nu. Får noget ud af det også. En god scoring her af Lars Pedersen. 2 point. Og nu er stillingen lige 40-40. Og jeg håber, det indgyder lidt gejst. Det kan godt udvikle sig til at være spændende 11 minutter til sidst. Her scoring her af Christoffer, nummer 13. Christoffer Du Jensen. begået fejl mod ham i samme øjeblik, som jeg scorer og yder et straffekast. Han lige er foran 42-40 nu. Ja, og får altså chancen for yderligere 1 point. Ja.
Men hvis vi nu forestiller os, at kampen bliver ved med at være lige, hvem tror du så har den største psyke til sidst? Det var et svært spørgsmål. Umiddelbart vil jeg selvfølgelig håbe på hjemmeholdet i år, men det er svært at svare på. Et point her fra nummer 13, Christoffer Jensen. Det er jo helt klart, at Aalborg måske har den største erfarenhed i sådan nogle tætte kampe, fordi de har været oppe i rækken nogle flere år. Men hvis man tager mand for mand, så er Herning et bedre hold. Også et højere hold. Ja. Prøv at Mutti igen. Og yderligere 3 point til ham. 46 for ligner det noget igen. Mutti. Fyrre sekunder tilbage. Jeg så ikke lige, hvad der skete, men jeg tror, der blev begået fejl. Aalborgs nummer 10 begår fejl. Mod Hernings nummer 5. Aik Mutti. Så har Herning i hvert fald chance for at bringe sig på lige. Der ligger en tung pres på Aik Muttis skulder lige nu. Ja, det må man i hvert fald sige der. Håber han er nerverne i orden. Brænder det først. Også det andet. Der er nok lidt nerver på alligevel. Ja, nu bliver det svært. Ja, med 40 sekunder tilbage. Og Aalborg i boldbesiddelse. Ja, nu er hele banen presset af Herning over hele banen. Og der begår de fejl med vilje. Herning får at se om Aalborg de kan score. Pas 2 straffekast. Hvis ikke de kan det, så Herning, eller bolden på Hernings hænder, så kan alt ske igen med 29 sekunder tilbage. Det er lidt af en satsning. Den er farlig, ja. Fordi hvis de har en sikker straffekastskytte, så er det jo bare at give bolden til ham, og så lade ham trække fejlene. Aalborg kan komme foran med 4 point nu, scorer begge, og så er kampen lidt afgjort. Den er sådan set lukket der. Det scorer i hvert fald på det første, så det ser svært ud nu. 54, 57, 29 sekunder står ude på. Scorer også på de 2. Nu bliver det næsten umuligt. Det er 4 point op, 29 sekunder tilbage. Man kan sige, at de har været uheldige. Nu er det synd her. Får det nok igen med 3 points. Heller ikke der. Og nu skal det gå stærkt der, for nu er der 10 sekunder tilbage. Og nu begår Herning en fejl igen. Så er kampen ikke afgjort. Den er sådan set lukket og slukket nu, ja. Men alt er ikke umuligt i basket, men det kan godt nok ske små mirakler. Med 10 sekunder tilbage. 4 point op, måske 6 point lige om lidt. Det bliver svært. Det bliver mere end svært, ja. Han brænder det først. Han brænder også det andet. Men der er 4 point, der er 9 sekunder. Og nu er det kamp forbi, ja. Aalborg vinder med 4 point. 58-54 over Herning. Der gik et eller andet galt midt i anden halvleg her. Vi havde dem sgu på et tidspunkt, så jeg tror, at vi læner os godt tilbage og tænkte, nu har vi det, nu skal vi bare holde dem. Så slapper vi af. Så mister vi en fandme. Det er, hvad der sker. Det er sgu godt nok. Vi tager med 4 point, og de sluttede som nummer 2 i Danmarksserien sidste år, og vi er oprykker. Det er godt nok resultat at tage til Aalborg med det her. Det skulle kun slå dem med 4, det kan vi sagtens. Du sad selv udenfor i store del af anden halvleg. Du havde fået lidt for mange fejl. Personlige fejl. Jeg har fået 4.
Nu vil jeg ikke sige, at dommeren afgør den kamp her i dag, men han skulle skylden på ham. Han var kun én. Der skulle have været 2 dommer. Han virkelig var nummer 2 dommer, han blev af. Så han ser ikke mange fejl. Der bliver lavet mange fejl, som man ikke ser. Men han ser det jo for os store mennesker, vi rager op over. Vi kan nemt fejle de små. Så lad være til alle de store, de har 4 fejl her for os. Det er ikke nemt for ham. Så, men det er lidt at sige med dommeren. Han kan ikke se det hele. Jeg synes, vi var det hold, der kæmpede bedst. Og havde en ret indstilling til kampen. Det virkede ellers som en meget lige kamp, og begge hold var foran i store perioder. Ja, altså vi startede utrolig godt. Vi fik scoret på de skud, vi havde osv. Men går så ned, fordi jeg tror, vi bliver træt på et tidspunkt. Og så er vi bagud, jeg ved ikke meget, vi er bagud med pausen, men anden halvleg, der begynder vi så at tro på det igen og få scoret på vores skud. Maybe a coaching error on the bench. We put some people in trying to give other people a rest. So I think it was maybe a coaching error. Plus, we're not used to playing against the zone defense. We played last year against the zone defense in the in the Series 1, but this year we're expecting more of a man-to-man defense. So it's caught us by surprise. We'll be ready next time.